Så er vi snart på vej på Spodsbjerg Havn, og vi skal ud og fange fladfisk i dag på Langelandsbæltet. Vi er med jæger og fisker på tur i dag. Og ja, vejr, det er fugtigt, men fisken er våde. Så ligesom jeg plejer at sige, så er det jo kun også der påklædningen, der er problem. Det skal også blive godt, det her. Hvad så, hvad er planen med, hvor langt vi sejler ud? Og vi sejler lige langs med kysten her, og der så kan vi sejle en god times tid. En god times tid, ja. Hvad dybder tænker du, vi starter på? Jamen, vi starter nok på 5-6 meter. Ja. Sådan der, det var Langelandsbæltet. Skal Lemming så have en Hvidsande på, eller hvad? Eller skal han også have en Langelandsbæltet på? Hvidsande. Ja. Det er så fint. Så kører vi med det. Og der er vil de have tavser på? Ja. Jamen, Rik. Klokken er 8:30. Skål, gutter. Skål. Ja, vi skal jo i gang, altså inden vi fanger fisk jo. Efterhænger. Sådan, Lemming. Første fisk. Og der kommer også en derovre. Ja da. Og kører det. Sådan der. Aller fint. Sådan. Røbti. Ja, ja, det er så fint, den er. Den er rigtig fin. Den er fin. Hold kæft, den flot spætte. Ja, det er godt, det der. Må jeg lige se, hvad du fangte dernede? Ja. Dobbeltskud. Ja. Der er ingen grund til at fange en af gangen, når man har to kroge, jo. Jeg har bare taget frem en fly på. Ja, så går du også ind med to. Jo. Der er ingen grund til at fange en af gangen, jo. Altså Langelandsbæltet, det kan jeg et eller andet. Det kan sgu et eller andet, når først man kommer til. Ja, vi kan lige godt fange en af mere end en af gangen, jo. Sådan der. Tre gange. Tre kroge. Tydelig mærke, når man lige kommer fra grøde bund og så over til sådan noget sandbund, så kommer de bare lige med det samme. Det er min tanke. Ja, præcis. Ja, det er kun for godt. Der spændt, men altså lige til den lille side. Den her. Det er rød spætter også. Jeg får en pipgar med 3 kilo. Det er på sand, men dejligt. Ja, det er sådan. Det føles bedre, det her. Nå. Nå, det er fuldstændig. Jeg kan over det her. Så er vi kommet ned ad trappen her ned i nedenunder, så hvis det er sådan, man lige har brug for en lille pause hernede, eller en lille lur, eller et eller andet, så kan man da lige sætte sig hernede. Ja, det er jo lige før. Ja, vi her. Ja, det er jo en valg. Det er jo ikke bare en fisk. Det er jo det er helt vildt, det der. Er det ikke lidt rovfiskeri, det der, synes du? Så er der faktisk god gang. De har lige fået en måned mere ad i, så de er altså her i oktober, det er bare top til fladfisk. Ja da. Upti.
dem. Det kan vi rigtig godt lide. Så er der noget at spise. Det er ikke til ingenting her. Det kunne godt ske at være en fladfisk, det her. Det synes vi er heldige. Der er sgu godt god gas. Det kan også være, der er to. Hvad er der også? Der er to. To vane faktisk, for ingen gang. Og der er en der. Gå op til. Det er ligegyldigt. Det er... Den der. Ej, det er i orden. Tillykke med. Tak. Tre fisk på en gang. Hvad er med gang i dig i dag, da? Ja, den får friheden igen. Efter pirken her, eller blylodder, så ligger der faktisk lige en ekstra regning her. Det vil sige, ud over det her normale forfang, som selvfølgelig er med både perler og det ene og det andet, så er der simpelthen en efterhænger, altså en krog, der hænger efter blinket. Hvilket gør, at de fladfisk, der lige følger efter, og ikke rigtig ved, om de vil bide, der kommer altså lige sådan en lille lækker bisken, der ligger efter, der lander bløder på bunden. Det er altså noget, der kan noget. Ja, ja, ja. God respekt. Ej, det er en fin spætte. Så kom der lige en uldgørse. Det er sgu da meget godt. Ja, vi nu hellere have en rødspætte. Også fordi det koster faktisk en hel orm. Ja, de plejer ikke, altså. Det kan godt være, at de ikke har en størrelse med sig, men appetitten, den fejler ikke noget. Åh, jo. Åh. Det er fandme, der er en ordentlig plads til det her. Det er sgu ikke så tosset. Prøv lige at høre, det er den største dag, jeg har fået. Og lige se der. Ja, den er fint. Sæt det hele her. Ja. Det kan jeg også noget. Ja, det vil være en rimelig god snak der. Altså i forhold til sidste år, der er jo fanget meget. Eller ja, den har. Ej, det går bedre, den her der. Du smiler også en lille smule mere, end du gjorde på vej sidste gang. Ja, for fanden. Ja, den der. Det er en god slutter. Og sådan er det, når der er kamera på. Ja. Ups. Væk med den. Tak for en god tur. Tak for en god tur. Ja, vi er lige måde. Det var en fornøjelse.